på Insta. Hun får flest likes og kommentarer, selvtillid og får en mindste. I perfekt på overfladen, ingen ser det revner derinde bag. Alle andre hjerte slår for hende, men hendes er et stenslag. Rummet det er hvidt, alle holder vejret, personalet er der. Alle går og venter på dit billede, og ligger på Insta.